Den anden dag, der kom jeg til at love en af mine kollegaer, at jeg ville bage en kage til ham. Fordi jeg kom til at give ham en lidt lorteopgave og sådan noget. Men så kom jeg til at tænke på, kage behøver ikke have en årsag. Kæmpe citat herfra. Så jeg bager sgu en kage til mine kollegaer til i morgen. Det er mandag, og man har brug for kage. Jeg har fundet en opskrift frem, som jeg har vil prøve mega længe nu. Det er en kanelkage fra Frederikke, elskede Frederikke, som bare er pissedygtig til at lave nogle gode opskrifter. Så jeg traskede over i Brugsen for at købe mælk, og var der andet, vi manglede? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg skulle have mælk, fordi vi mangler mælk til kaffen, og så skulle man bruge kernemælk. Jeg får aldrig brugt en helt kernemælk op. Men man kan jo lave sin egen kernemælk, så jeg tænkte, at jeg lige ville dele det fif også. Og det tror jeg lige, jeg starter med. Jeg laver dobbelt portion. Jeg sætter sgu lige Beverly Hills på 2 sek. Så gør man det, at man tager noget mælk. Jeg plejer normalt at bruge minimælk, det havde de ikke. Sådan det. Vi lever med det. Letmælk er sikkert også bedre i kage, jeg ved ikke hvorfor. Vi tager 6 dl. Så tager man noget citronsaft. Og fyrer lidt af det i. Så lader man lige det stå. Fordi så, koagulerer det. Det ved jeg ikke, om det er det hedder. Vi ser lige, når det har stået lidt. Jeg skal dele nogle æg, det tror jeg gør. Martin og mig har været ude og prøve at køre ny bil i dag, fordi vores... Nej, nu gør det igen. Vores leasingaftale, den holder kun til slut april. Så derfor så skal vi jo have en ny bil. Vi har været ude og prøve at køre en Skoda Elroq. For mig er Skoda bare sådan en rigtig familie-voksenbil. Og den havde jeg bare aldrig set mig selv køre rundt i, men det var bare en pissefed bil, det må man jo bare sige. Altså. Så det bliver højst sandsynligt den, vi kommer til at lease næste gang. Vi har jo været rigtig glade for MG, som vi kører nu. Men priserne, de skulle blive lidt høje, og der er bare pisse godt bud på Skoda Elroq. Simpelthen. Hvis din smør ikke er blød nok, så tager du et rivejern. Bam! On the dot! Der står ikke vaniljesukker. Jo, der står vaniljesukker i glasuren, men vaniljesukker har bare aldrig skadet nogen kage noget. Jeg får lige en whipper. Så skal vi tilsætte æggeblommer, sigt, mel, kanel og kakao ned. Mel, kanel, kakao. Mel, kanel, kakao. Og 3 spiseskefulde kakao. Det bliver så til 6. Garnel. For meget garnel. Hov. Jeg er kommet for meget kakao i. Det var kanel, der skulle 3 spiseskefulde af. Jeg tror ikke, jeg har så meget kanel. 3 spiseskefulde stødt kanel. Det er selvfølgelig også en kanelkage, så det giver jo god mening. Se om jeg har noget mere. Det havde jeg. Så står der, at man skal tilsætte 2 teskefulde, fordi det er dobbelt. Husk det. Natron ned i kernemælken. Ui, det bobler op. Spændende. Nej, hvor det bobler. Vi tager sgu lige og rører det lidt ud. Jeg har by the way tændt ovnen på 180 grader varmeluft. Jeg plejer normalt ikke at bage kager på varmeluft. Jeg plejer altid at bage det over undervarme, hvad fanden hedder. Men det står der i en opskrift, så jeg gør det, Frederikke siger. Altså det her, det dufter fuldstændig vidunderligt, og jeg burde have lavet min research lidt bedre, fordi jeg skal piske de her æggevidder jo. Jeg vil gøre sådan en lille bitte skål her. Og de er hermed stive, så jeg vender dem i min lille dej. Vend. I mit hoved, der er den her fuldstændig perfekt, så jeg sprayer lige med noget smør. Nej! Ja, det kunne jeg jo sagt mig selv, ikke? Skal der bagepapir i? Nu bliver jeg i tvivl. Behøver der komme bagepapir i? Nej, der gør sgu ikke. Kom lille musikage. Jeg kan ikke fortælle hvorfor, men jeg har så høje forventninger til den her kage. Det er fordi, jeg kunne forestille mig, at hvis den her kage den bliver god, så bliver det sådan en go-to-kage. Ikke? Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt spændt på det bagepapir. Er det en god beslutning, jeg har truffet? Det ved jeg simpelthen ikke. Vi vender tilbage. Den dufter virkelig godt. Så står der, at man skal prikke. Jeg ved ikke, om den er blevet tør. Det håber jeg ikke. Der er ingen, der gider tør kage. En blanding af smør, flormelis, kaffe, kakao og vaniljesukker og kanel.
Det eneste, jeg tænker nu, det er, hvordan helvede får man stykkerne op, man skærer. Men altså, det finder man vel ud af. Nu skal den her bare sætte sig til i morgen, og så sætter den med på arbejde. Jeg håber virkelig, den smager godt. Og hvis den ikke gør, så kan man lade være med at spise den.